at hun har smidt min blomster ud, hvilket er mega fucked. Så har hun været i gang med min plante. Hvad fanden foregår der? Hvad hvis jeg ikke vil have det? Her er der da skidt hele vejen hen. Det kan man da sagtens få af, hvis man gider. Jeg gider selvfølgelig ikke, det er derfor, jeg købte en ringer. Hey, velkommen til min video. Der er sikkert nogen, der synes, det her det er pisse åndssvagt, og det er også 100% fair. Men jeg har i mega lang tid gået og overvejet at få en rengøringskone. Og det er sådan lidt latterligt, fordi at jeg gør egentlig også ret meget rent selv, men jeg synes bare, at det er som om, at der kommer 8.000 milliarder millioner nullermænd i mit fucking lejlighed hele tiden. Specielt på den her, altså sådan, hvis jeg lige har stødt af, så sådan dagen efter, så er der bare... Men jeg har virkelig debatteret med mig selv om, sådan, hvorvidt at det var en god eller en dårlig idé, eller whatever. Så nu har jeg besluttet mig for, at nu vil jeg prøve det, så jeg har booket en rengøringskone, der kommer og gør rent i min lejlighed. Hun har været og se min lejlighed, så jeg tænkte, at sådan, nu skulle jeg tage jer med og sådan filme nogle klip af, hvordan den ser ud, inden den har blevet gjort rent, og så hvordan den ser ud efter. Hun sagde, at det sagtens kunne tage op imod 5 timer, når det sådan her var første gang, hun virkelig ville ved i dybden med alt. What's this? Nu skal I se min lejlighed, hvor beskidt den er. Hvor starter vi? Hvor fanden starter vi? Vi starter her med vindueskarmen, hvor jeg står. Den ser altid beskidt ud, synes jeg. Altså, jeg tørrer virkelig tit af, men sådan, det er fordi, at jeg lufter ud her, og så føler jeg bare, at der bliver altid så beskidt herinde. Herover i hjørnet kan man også se lidt skidt, så det regner selvfølgelig med, at jeg kommer væk. Og så et sted, som jeg hader at gøre rent, det er sådan noget som det her. Altså, fordi det er træls at komme herind, min støvsuger kan ikke være her, så der kommer sådan altid skidt i sådan et hjørne her. Det vil jeg gerne have væk. Og faktisk det samme herover. Hernede bliver der altid sådan vildt beskidt. Derudover så er der mine spejle her. De er ikke særlig beskidte. Og det kan man faktisk overhovedet ikke fornemme lidt. Men dem håber jeg, at hun pusser. Hvis vi går videre. Badeværelset, det er helt sikkert det, jeg mindst kan lide at gøre rent. Hvis vi kigger på spejlet her, så er det ret beskidt. Og heroppe, jeg kan ikke se heroppe, fordi det er så højt op. Men jeg ved, at der er mega meget beskidt på de her, fordi det får jeg ikke så godt taget af. Derudover så er min håndvask den mest irriterende vask i verden. Altså, jeg gør rent og gør rent og gør rent, men den ser aldrig ren ud. Altså sådan, jeg kunne ikke komme helt ind i hjørnet og få det der skidt væk. Så den er jeg spændt på, hvad hun kan gøre ved. Og det samme med sådan det her kalk. Og selvfølgelig også herover, hvis I kigger på den her, den bliver også bare mega nasty. Ej, hvor er den klam lige nu. Den får vi at se, om den er gjort rent. Måske sådan noget som det her. Altså, der er sådan lidt kalk herinde i hjørnerne. Lidt skidt der, sådan et træls sted, jeg aldrig kommer. Derudover med så mit gulv herude i gangen, det er sådan ret beskidt her ved måtten, så det vil jeg rigtig gerne have vasket. Lige sådan her i stuen, der er der ikke det store, man kan gøre. Altså, der kan blive støvsuget og lige vasket gulv og sådan noget, men der er ikke så meget, der kan blive tørret af. Det er ikke så beskidt. Men et sted, jeg hader i min lejlighed. Så meget. Det er faktisk gulvene her i min stue og køkken. De er forfærdelige at vaske. Jeg ved ikke, om I kan fornemme det på kamera, men det bliver bare så beskidt. Og sådan, jeg synes ikke, det er sjovt at gøre rent. Så det vil jeg også meget gerne have, hun får vasket. Så kan jeg se, der er sådan en lille plet der. Og så er der selvfølgelig også min håndvask. Den er jeg spændt på, hvordan hun kan få til at se ud. Så der er altså virkelig nogle ting rundt omkring i lejligheden, som hun kan gå til. Hun snakker overhovedet ikke dansk. Hun snakker heller ikke engelsk. Så da hun var her for at kigge på min lejlighed, der havde hun sin datter med. Og så er det så datteren, der sådan oversat, vi snakkede engelsk sammen, og så oversatte hun det til sin mor. Og jeg tror, de var fra Polen af. Men det bliver mega spændende at se. Altså, jeg glæder mig så meget, og hvis det er blevet gjort godt, og jeg synes, det er ordentligt, så tror jeg, at altså, sådan, så vil jeg gerne have hende til at komme igen. Jeg kan godt lide selv at gøre lidt rent, men det er mest det der rundt i sådan kanterne og fodlister og sådan noget. Jeg synes, det er frygteligt at gøre rent. So that is gonna be very, very exciting. Det er sådan, at når hun kommer og gør rent, så skal jeg selv stå for at have alle rengøringsmidler og sådan noget, og det har jeg heldigvis. Det eneste, jeg fik besked på, det var, at jeg skulle købe en støvbørste og nogle mikrofiberklude. Og så viser jeg hende så min støvsuger, og jeg har jo købt en Dyson-støvsuger, og var meget, meget glad og stolt over at kunne vise, at jeg har sådan en. Og så hun bare sådan, no, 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 og jeg var sådan, hvad? No, no, no. De er så dårlige, synes hun. Til mit formål, synes jeg, der er fucking dejligt at have. Men hun vil hellere have sådan en almindelig støvsuger, så der stod jeg sådan lidt, okay. Hun kommer søndag morgen mellem 10 og 11. Her har jeg sat alt frem til hende, de der mikrofiberklude, hun bedte om, og en støvbørste, jeg håber, det er den rigtige. Og så bare har jeg seriøst alle de rengøringsmidler, jeg har, de er blevet stillet lige her. Derudover så har jeg fjernet det her tæppe, fordi du kan fornemme på hende, hun synes var lidt irriterende. Og det er en ny dag i forhold til de sidste klip, I så. Det er fordi, hun kommer her en søndag morgen. And I'm a very fucking tired. Så nu bliver det spændende at se. Jeg tror helt sikkert, at jeg er mest spændt på at se, hvad hun har tænkt sig at gøre herude. Altså om det her, det bliver gjort rent. Cause that shit's nasty. Okay,
okay. Jeg er lige kommet hjem. Jeg har lige prøvet at lade være med at kigge for meget rundt i min lejlighed endnu. Fordi jeg tænkte lige, at jeg vil tage jer med for at se, hvordan der er blevet gjort rent. Jeg er sådan, ej, jeg er forvirret, når jeg lige kigger rundt. Fordi alt står bare helt anderledes, end da jeg smuttede. Det er så mærkeligt, det her. Ah, okay, lad os kigge. Det her lys er så klamt, jeg havde det. Men her kommer man ind. Det, jeg kommenterede på, det var, at der var så meget skidt hernede, jeg gerne ville have væk. Det er næsten, det hele er næsten væk, men der er stadig lige det her over hjørnet, men det kan jo godt være, at de ikke kunne få det af. Der er også lidt skidt her, men det kan måske være, at det er fra den her mod. Derudover så kan jeg se, at der er sådan lidt beskidt hernede under. Jeg ved ikke, om de ikke har vasket hernede under. Det kunne det altså godt tydeligt på, at de ikke har. Hvad fanden? Så ved jeg fandme ikke. Så. Okay, hvis jeg fortsætter herind i mit værelse. Det var jo sådan lidt begrænset herinde, synes jeg. Jeg kan se, at spejlene de er blevet fuldstændig pudset. Så havde jeg sådan vildt meget skidt her. Det er også helt væk. Og så et andet sted, jeg ved, der er meget skidt, det var her om bagved. Eller sådan mange nuller, men... Skal vi se? Altså, når jeg kigger, så er der jo ikke umiddelbart en... det er der faktisk lidt hernede. Hernede er der lidt nuller, men... Og inde i det der hjørne... Altså, er der selvfølgelig gjort rent her, men... Altså, prøv lige at se, jeg kan da godt nullermænd løs. Altså, se lige. What the fuck? Gulvene, de virker som om, at de er blevet vasket. Altså, sådan, jeg ved ikke hvorfor, men jeg føler, at jeg kan mærke, at de er renere. Det her spejl er i hvert fald også blevet gjort rent. Det her op er også blevet gjort fuldstændig rent, hvilket er dejligt. Men det er som om, alle de steder, hvor de har taget støv af, der har de stillet tingene anderledes. Jeg ved ikke, om det er med vilje. Fordi alt det her, det skal slet ikke stå sådan her. Nu er jeg spændt på at se over i det her hjørne, fordi der var der ulækkert. Gud, jeg kom lige til at se, herinde bagved, der var der også ret klamt, og der var en masse plakater. De plakater, de er kommet herover i hjørnet. Men så har de da været inde i de her hjørner, og det vil jeg virkelig gerne have. Kan jeg vide, om de også har været herinde under? Ej, det tror jeg ikke. Jo, det ved jeg fandme ikke. Gud, der er en pincet. Herinde har de i hvert fald ikke været 100%, fordi der kan jeg mærke, at der er beskidt. Men ellers er alle nullermænd i det her hjørne væk. Det var i hvert fald ikke væk. Men alt her er blevet tørret af og blevet stillet sådan lidt random. Det er fair nok, altså så stiller jeg det bare selv på plads. Lad os fortsætte ind i min stue. Hernede i hjørnet, der bemærker jeg, at det er lidt beskidt. Det er nemlig sådan et sted, jeg selv synes, der er irriterende at gøre rent. Jeg kan se, at de virkelig har været i gang med min sofa. Det ser rart ud. Den er helt clean, og de her puder er sådan totalt puffet op. Min spejl her er også blevet helt clean. Nej, har de smidt min buket blomster ud? What the fuck? Det er mærkeligt. Jeg havde en buket blomster stående lige her. Jeg gætter på, at dem ville jeg ikke have mere, så. Okay. Bordet her, det føles også helt clean. Det var sådan, det er lidt et trælsbord, som der tit føles ikke rent. Og så kan jeg se, at de har lavet nogle penge ligge her. Så det blev, jeg betalte 725 kroner for alt det her. Herover har de virkelig også været i gang med at stille tingene på alle mulige mærkelige måder. Jamen, der ser der helt rent ud. Og så er der køkkenet. Lågerne og sådan noget, det er helt clean. Og min, den her plade, den er også bare, altså den har sgu da aldrig shined så meget før. Jeg ved, om de har gjort min ovn ren. Det har de ikke. Men herover kan jeg se, at de har taget alt nede bagved, fordi det er kommet herop at stå. Og så skrev hun i en sms til mig, at de også har gjort rent derovre. Hold op, det kan jeg da godt se. Der var sådan fucking fedtet heroppe før, fordi det sådan M-hattens hul er lige der. Det er sådan noget, jeg aldrig gider at gøre rent. Prøv lige at se, hvordan min vask den skinner. Fuck, man. Det ser fandme rart ud. Og den her også. Så er der det, vi skal ud og kigge på nu, som jeg nok har været allermest spændt på, og det er mit badeværelse. Jeg studser lige over én ting. Det her spejl her. Altså jo, det kan da godt ligne, de har gjort det rent, men der er stadig sådan, der lige lidt pletter. Spændende. For det første, spejlet her, sorry, trælslys, det er blevet helt rent. Til gengæld er der kommet et mærke på min væg, why? Og så det her ovenpå, jeg sagde, der var så beskidt, det er sådan, det er blevet nogenlunde rent. Jeg har lige kigget efterfølgende, og det er faktisk virkelig dårligt. Altså prøv lige at se, hvor beskidt den stadig er. Så kan man lige se, hun har tørret lidt af der. Men der er det sgu da mega beskidt. Sådan, tag dog det hele. Men det der lidt irriterende, den var der altså ikke før, det er jeg næsten 100% sikker på. Min håndvask, den er jo et helvede at få gjort rent. Den synes jeg faktisk, hun har fået gjort ret godt rent. Altså, fordi jeg ved, at det er nærmest umuligt at få de der pletter væk. Og den der, den shiner. Så skal vi kigge på bruseren. Selve termostaten, eller hvad den hedder, den er næsten helt ren. Der er lidt rundt om her. Hvorfor er der ridser på den? Har det aldrig været det? Den skal sidde sådan her. Den er ikke blevet rengjort helt. Det er den der gør den nok heller ikke. Og så den her ledning, eller fanden det hedder, som jeg håbede ville være blevet gjort ren. Den er hisselig skidt. Hvorfor drypper den der? Det synes jeg da ikke, den plejer. Synes sgu lidt ude i hjørnerne, at der er noget skidt. Og prøv lige at se her. Her er der skidt hele vejen hen. Det
Det kan man da sagtens få af, hvis man gider. Jeg gider selvfølgelig ikke, det er derfor, jeg købte en rengøringskone. Men det skal hun sgu da fjerne alt det her skidt. Nå jo, for det første, det har jeg heller ikke sagt, så kom hun for sent. Det var sådan lidt irriterende, fordi at jeg havde fucking travlt at skulle ud af døren. 725 kroner. Åh, jeg ved fandme ikke, om det er det værd. Altså jo, det er vildt rart, jeg kan se, at alle sådan nuller mine hjørner og sådan noget, de er væk nu. Men for at være helt ærlig, så tror jeg faktisk ikke, jeg vil have hende til at komme igen. Fordi hun siger, at næste gang hun kommer, så kommer det kun til at tage hende sådan noget 3 timer-agtigt, fordi der skal hun ikke gå i dybden med det hele. Men jeg har det sådan lidt, hvordan fuck har hun brugt 4,5 timer her i går? Ej, okay, jeg er idiot. Kan I huske lige før, jeg sagde, ej, der er min pincet. Hvorfor fanden har jeg lagt den ind under igen? Det var sgu da lukket. Jeg opdagede lige herovre i hjørnet. Altså, det der er det, der er skidt. Det der er også skidt. Og det der over, det der er også skidt. Hallo? Okay, det her er jo fucking åndssvagt. Men jeg er lige ved at støvsuge. Altså, jeg havde sagt til hende, hun ikke skulle gøre noget under sofaen. Men jeg føler sådan, det mindste, man kan gøre, når man alligevel støvsuger, det er sgu lige at tage sådan, altså lige her. Derudover, så er det, som jeg lige filmede før, alt det her skidt, der var over hjørnet, det har jeg også lige fjernet. Og så skal I lige se noget. Udover, at hun har smidt mine blomster ud, hvilket er mega fucked, så har hun været i gang med min plante. Jeg ved med 110% sikkerhed, at der var et gult blad på den her plante, og der var også et andet blad, som der var sådan endnu mere crusty end det her. Og det er ikke på planten. Hvad fanden foregår der? Hvad hvis jeg ikke vil have det? Så kunne hun da i det mindste have taget dem af for støv, hvis hun absolut skal gå i gang med den. Okay, nogen vil måske mene, at jeg er for meget lige nu, men jeg har lige fundet en skraldepose frem, hun har stillet her. Og jeg skal lige se, hvad der er i den skraldepose. Og så er der min buket blomster lige der. Hvad? Hvorfor klipper man det her blad af? Og det her... Gud, hun har også været i gang med min anden plante. Okay, det her blad var måske lidt fucked. Men hallo? Ej, det synes jeg altså er for meget. Ja, det kan det godt være, at den er lidt skidt, og jeg ikke ved, om det betyder, at bladet er dødt. Men det skal jeg da nok selv sørge for. Derudover så er der kommet den her plet ude i mit køkken, og den kan ikke tørres af, og den var der ikke, inden hun kom. Altså, det er sådan ret stor. Fucking nederen. Jeg ved godt, at den her video har været pisse random, fordi det er bare mig, der kigger på skidt i min lejlighed. What the fuck? Jeg har det vildt svært ved det, fordi hun har skrevet til mig igen, hende der rengangsdamen, og været sådan, du skal vaske din klude på 60 grader, hvor det er sådan, okay tak, det gør jeg i forvejen. Jeg vasker dem faktisk på 75. Hun er nemlig bare mega, mega sød, men jeg synes simpelthen ikke, altså, er det 725 kroner værd for det, hun har gjort her? Det må I gerne lige skrive en kommentar med, hvad I synes. Cause it's a little... It's a little much, synes jeg. Og så tror jeg bare, at jeg hellere ville have haft, at i stedet for, at hun var i gang med at klippe mine planter, jeg ved ikke hvad, at hun så havde taget alle fodlister og sådan noget. Det er fucking mærkeligt, at det ikke er blevet gjort rent. Og at kalken ikke er sådan fjernet ordentligt. Fordi jeg har været ude at krasse i det, og man kan sagtens krasse det af. Det går sådan her. Jeg gider bare ikke gøre det, det er derfor, jeg vil have hende. Ja, it's a little weird. Tusind tak, fordi I har set med. Vi ses i det næste video. Hej!